Ja, så blev hun sgu 34 år, den gamle dame. Så var det ikke for tidligt, hun fik sin første omlakering efter 29 års tro tjeneste ved mig. Det er sgu en rejsensfuld god knaller. Det må jeg indrømme. De østrigere der, de kunne sgu enten gå i kort bukser med seler og klappe sig selv på lårene. Sådan er det. Men Jane blev malet om her i de sidste par måneder, så og hun frisk og frejdig stadig, så lad os håbe, der er nogle kilometer tilbage på hende. Jeg kan sgu tidligt huske den dag, hvor hun blev købt. Carsten Kusk, han sagde en kold november, der er nede ved mig, og så siger han, kender du ikke nogen, der vil købe en knaller? Diana, hun vil sælge sin knaller. Og siger, jo, det vil jeg da, for jeg læger efter alternative køretøjer. Jeg mangler faktisk lidt at køre på. Jeg savner det lidt, for at sige det sådan der. Så jeg tog op og kiggede på den, og jeg kunne da godt se, at den var lidt slidt på kæde og tandhjul, men motoren den gik fantastisk på, og jeg tænkte, det er sgu en god knaller, den her napper jeg dog. Så jeg futtede hjem på den, og så blev den pusset op, og jeg fik fat på andet kægetøj til den og sådan noget. Og så har jeg faktisk ikke gjort meget mere ved den. Så den har faktisk altid stået helt original. Og det er lidt sjovt og pudsigt. Jeg synes, det er skægt, at man kan sidde og savne og køre på knaller lige pludselig, når man er vant til at køre bil. Det må være friheden, glæden. Jeg tror sgu aldrig nogensinde, at jeg stopper med at køre på knallert.
Ja, den spinner bare, og den har sin egen lyd. Præcis ligesom Harley Davidson har det. Måske er det derfor Harley-folk vil hilse på den. Mange af dem har sikkert kørt på en som ung. Sandsynligheden, den er i hvert fald ret stor. En ting er helt sikkert. Man kan tydeligt se, hvem der har kørt på en Puch Maxi, da de var unge. For når de hører lynet i Ane, hvad enten de har ryggen til eller kommer med ansigt imod mig, ja, så kan man se ordet Puch Maxi på deres læber. Eller også vender de sig om. Og hvis man gør sig den ulejlighed, bare trykke en eneste gang på hornknappen, ja, så indbænker de, eller også, så smiler de tilbage. Det i sig selv er der noget af en bedrift. Det er der ikke mange knallertmærker, der kan prale af den slags. Men det kan Steyr og Daimler.